sammen i dag, der vil jeg lave en lille video. Det her, det bliver en testest. Ja, der er ikke rigtig meget at sige, så lad os antage bare køre i gang. Okay, den første testest. Jeg ved ikke lige, hvad det er, det her, men det er sådan noget med en steg i olie. Jeg har aldrig smagt det før, men jeg vil lige prøve at smage. Ja, som altid, jeg giver point for 1-10. Jeg ved ikke lige, hvad jeg føler lige nu. Ved ikke. Jeg tror nok 5, fordi en... Altså, det var ikke det bedste, det var ikke det dårligste, men altså, det ville have sådan en mærkelig eftersmag. Ej, det var ikke sådan så vildt med. Det næste er, det kan godt være lidt mærke, men jeg har aldrig smagt sådan en muslibar. Altså, jeg har smagt andre muslibar, men den er ny. Så, yes, det er bare sådan her. Og den skulle være med muesli bar med banan. Det ser bare sådan her ud. Jeg har købt den, hvad den nu hedder? Hvad er den nu hedder? Fordi jeg ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske, hvad jeg købte. Nå. Nå, det er sko. Nå. Der er sådan noget karamel ind i. Det smager meget, meget af banan. Det er faktisk så vildt nu. Ej, det er ikke så vildt. Den der karamel og banan. Det er ikke noget for mig, hvad jeg har. Karamel og banan og chokolade. Og nogle kornige ting, sådan nogle, man ligger i i andre måske bare. Ej. Altså bare, den er sådan... Næste latten, den kan godt være... Jeg kan faktisk godt lide den, men... Det er ikke... Det er ikke det bedste. Ja. Jeg tror da, jeg giver den... 7. En halv 7. Nå, den næste er... Det vil jeg finde ud af. Jeg tror, det er kiks med sådan nogle små, sådan nogle små kornstik eller andet. Nå, lad os gå. Det smager meget af, jeg ved ikke engang lige, hvad jeg føler. Det er bare det kiks. Jeg tror faktisk, det er sådan noget Asians kiks. Jeg tror faktisk, det er fordi, de... Jeg har aldrig set dem her i Danmark. Nej, det er helt bedre. Jeg ved simpelthen ikke. Jeg tror nok, jeg giver den en solid 9'er. Nå, det næste er... Hvad står der? Der står... Pedro Rossi, jeg ved ikke. Men jeg tror, det er sådan en kiks ender. Lad os prøve at smage den. Okay. Jeg forventer hård i det. Jeg har forventet, at den var lidt mere hård i det. Den er sådan blød ind i det. Ej. Ej. Jeg forventer nu helt andet. Den er hård udenpå, men blød ind i.
Og så indeni er der marcipan indeni. Indeni herinde. Ej. Ej, nu vil jeg sådan. Sådan lidt træer. Nej. Nej. Det næste er. Jeg tror, det er sådan nogle. Det ser meget, meget ulækkert ud. Jeg tror, det er nogle kiks med nogle korn i. Jeg tror, jeg får masser af korn i. Nå, skal vi se. Står der? Oh. Ja. Bum, bum. Okay. Og der er to i. Ah. Aha. Øjeblik. Først nabo så det der. Ja. Lad os prøve. Aha. Og den lugter. Men det er ikke det bedste. Ja, okay, men ej. Æblesmagen er så, så dårlig. Ja. Jeg tror i hvert fald, det bliver en 3'er. Den ser ud til rart. Den er. Jeg tror faktisk, jeg har det sesam. Og det smager så klamt. Nej. Yes, det næste er, der står russisk dadler. What? Russisk dadler? Nej. Jeg har ikke lige smagt russisk, men jeg har smagt dadler. Eller sådan dadler. Jeg har ikke smagt russisk. Russisk, altså dadler. Jeg tror, jeg prøver at se dem, altså. Jeg hader dadler. Det er sådan helt. Det er sådan helt slimet. Ikke russisk dollar. Nej, det var alt for min taste test i dag. Husk at like, hvis du gerne vil have flere af de her taste-tester, og abonner på min kanal. Ej, undskyld lige. Og også smid et kommentar, hvis du sådan gerne vil have flere af de her taste-tester, og hvis du godt kunne lide dem. Så yes. Og vi skal bare lige vide, at jeg ved ikke lige, jeg tror, jo, på næste fredag, der kommer der en fødselshold, fordi der har jeg fødselsdag. Så ja også. Yes, så der kommer et fødselshål. Men inden jeg afslutter den helt, så vil jeg lige guide dem, hvorfor jeg ting jeg bedst kunne lide af alle de her. Den bedste ting er nok. Den her er alligevel ikke god. Og så den her. De her to, og resten kunne bare slet ikke lide. Jo, den her, den smagte ikke rigtig af noget, så den var ikke særlig. Altså, det er ikke sådan noget, jeg kan spise hele tiden. Men. Yes. Tusind tak, fordi I så med. Så, yes. Og husk lige at følge mig på Snapchat, Instagram og jeg skal nok lige lægge det ned i beskrivelsesboksen. Så, yes. Vi ses!